Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en episode inden for Cassiopeia. Og ja, der er sket noget, som I kan se, så har vi fået sat nogle ting op herover. Og det er det, jeg gerne vil vise jer. Fordi at det første vi har sat op, det er faktisk den her, sådan så at vi kan brygge ting. Så jeg har en Night Vision Potion, og det er noget, jeg bruger, når jeg skal ned og mine og sådan noget, fordi det ser bedre ud på video, og ja, det er også bare det hele taget nemmere. Det er ikke her, hvor man lægger ting sammen, det her oppe. Som I kan se, så har jeg fået en meget kraftfuld bue. Faktisk, så tror jeg, det er den, der er mest kraftigst i hele Minecraft. Fordi der er nemlig Unbreaking 3, Power 5, Flame og... Så der er Punch 2 og Infinity 1. Så jeg tror, det er en af de mest kraftige buer, man kan få i hele Minecraft, som jeg har fået pyntet sammen her. Så har jeg også fået sat den her op. Og det er simpelthen på grund af, at vi har en månedskonkurrence. Og måneden, den er lige ved at være slut. Det er lige på kanten. Og jeg tror, at når den her video, den kommer op, så er måneden nok slut. Så derfor så har jeg fået sat den her lille maskine op, sådan så at jeg kan nå at vinde den månedskonkurrence. Fordi at... Jeg ved ikke, om jeg har sagt det, men månedskonkurrencen, det er det, at man skal have skaffet, eller man skal ikke have skaffet, man skal have fisket flest ligegyldige items, det vil sige trash, altså sådan skrald. Man skal have fisket skrald op, og jeg har stået her AFK i rigtig, rigtig lang tid. Jeg har stået her natten over, plus lidt af dagen i går, så jeg har fået en hel masse. Som I kan se på tablisten, så er jeg helt op på 80. Og jeg tror, anden pladsen, det er Fossi, og han er nede på 27. Så ja, jeg vinder 100p. Det er sådan... Medmindre der er nogen, der sætter... Nej, det tror jeg ikke engang, de kan nå, fordi jeg har stået her i omkring 10 timer samlet. Så ja, jeg tror ikke, de kan nå det. Men det man gør, jeg kan lige hurtigt vise den af. Man går indenfor, lukker døren igen. Vent, nu skal jeg lige hurtigt have nogle ting her. Fordi det man skal gøre, det er nemlig, at man fylder hele sit inventory op med et eller andet ligegyldigt. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvad man sådan fylder det op med. Undtagen en plads. Og så går du så indenfor. Du trykker på knap. Bum. Og så kommer der fishing rods ud. Så står du egentlig bare og holder højreklik ned på den her. Og ja. Så når der kommer en fisk, så fisker den sig op. Og den ryger sig ned i kisten til venstre. Vi kan lige prøve at se, om vi kan fange en fisk. Måden jeg selv gør det på, når jeg skal stå i AFK, det er ikke ved at sætte en vægt på min mus eller noget. Det er simpelthen ved at ved at sætte... Jeg ved ikke, om nogen af jer kender... jeg tror, de fleste af jer kender Sishuma. Men han har lavet en video, hvor han viser, hvordan man AFK farmer. Og han har gjort det, at han binder sin højre kliks knap til mellemrum. Og så holder han mellemrum nede. Så når han gør det, så trykker han alt plus tab, og så går den så ud af vinduet, og så snyder man Minecraft til at tro, at man stadig holder den inde, hvilket man egentlig ikke gør. Men nu fik vi lige en item, så lad os se, hvad det var. Det var nogle leatherboots, det vil sige, at vi har fået op på 80. Jeg kan lige slukke for den der. Smid den der derinde igen. Vi er op på 80 nu, fordi vi lige fik de der sko der. Det var da meget godt. Så ja, det er egentlig hvad der er sket her de sidste par dage inde på Cassiopeia. Ja, brand. Jeg har faktisk fået rigtig, rigtig meget mad. Jeg har gjort det her rigtig, rigtig mange gange, som I kan se her. Så det kører jo bare. En anden ting er også, at jeg er begyndt at filme med OBS. Og jeg ved ikke, hvordan det ser ud, om det lagger. Det kan jeg kun finde ud af efter videoen den er færdig. Men grunden til det er simpelthen fordi at Nico han havde sagt noget til mig omkring at min kvalitet den var meget dårlig, hvis man kiggede i baggrunden og sådan noget. Så hvis man kiggede herude i det fjerne, ikke, altså sådan uden at zoome, men hvis man kiggede ud i det fjerne, så var kvaliteten meget meget dårlig. Og det var simpelthen fordi jeg åbenbart filmede i half size med fraps. Og jeg troede at jeg filmede med full size. Men da jeg så skiftede over til full size i min seneste Cassiopeia video, min episode var det 12 eller 11, jeg tror det er 12. Da jeg så filmede i full size igennem hele den video, så kunne jeg åbenbart ikke rendere det i det
redigeringsprogram, jeg nu bruger, hvilket er Windows Movie Maker. Ja, men det, altså grund til, at jeg bruger Windows Movie Maker, det er fordi, det er let, det er simpelt. Til sådan en lille kort video, hvor man egentlig bare skal lægge klippene sammen, lave en lille transition på dem, lægge en intro ind med, sådan om ikke andet, så ja, og så er den egentlig færdig, den video. Helt hovedpunktet i de videoer, det ligger egentlig bare i, at i arbejdet, man laver inde i selve Minecraft, så det er ikke det store redigeringsarbejde, der er i de videoer. Og derfor så tænker jeg, at Windows Movie Maker, det er bare perfekt til det job, fordi det er let og simpelt. Så ja, der bruger jeg Windows Movie Maker. Men det virkede så ikke med full size i Fraps, så der blev jeg nødt til at bruge Sony Vegas. Og det gik ikke særlig godt, som I nok kunne se. Der var ikke nogen transitions, der var ikke nogen intro. Eller var der en intro? Det kan jeg ikke huske. Men det var i hvert fald rigtig dårligt, synes jeg selv. Så det må jeg undskylde. Men ja, nu filmer jeg med OBS. Det trækker ikke nogen frames ned, skulle jeg have hørt. Og man kan også selv sætte video quality. Og jeg tror også, jeg har sat den i 30 fps, at den filmer i 30 fps. FPS. Så nu må vi se, om det ser godt ud på video. Det kan vi jo først se, når jeg sidder i mit redigeringsprogram. Men ja, jeg har en lille idé til hvad vi skal lave i dag. Jeg synes ikke, vi skal fortælle den her. Okay, så vi er kommet over i spawn, og nå ja, det er Mathias Danmark, der har lavet en lille PvP-arena. Så ja. Men der er blevet bygget sådan en kirke her, og vi har haft et møde inde på Cassiopeia og sådan, og ja, der blev snakket en del. Og jeg vil lige sige en ting, vi begyndte at lave sådan noget podcast inden for Cassiopeia, og der er allerede en episode 1 oppe på Cassiopeia-serverens kanal på YouTube. Der vil være link til den nede i beskrivelsen, og så kan I gå ind og se podcasten, hvor jeg tror, de har taget lidt med fra, hvad vi har sagt til det her møde her, så der kan I høre, hvad vi har snakket om og sådan noget, og også i det hele taget, hvad der ellers er sket på Cassiopeia. Så det er jo fedt nok, at vi er begyndt på sådan noget podcast noget, men ja, det her er kirken, det her, hvor vi holder møder, det her, hvor folk bliver begravet, hvis, I don't know, hvis folk det bliver smidt ud. Det ved jeg så ikke, om jeg har aftalt, men det er bare noget nyt så. Men det her, det er i hvert fald kirken, og jeg løber rundt og hopper og spiller klaver. Woohoo! Men ja, der er lige nogle ting, som jeg vil sige. Og den første ting, jeg vil sige, det er, at jeg har fået en lille idé til noget, som vi kan lave. Jeg ved ikke, om det vil være lidt besværligt at forklare, men nu prøver jeg. Ideen, jeg har fået, det er simpelthen, eller det går ud på, det er, at i mine episoder, der vil jeg simpelthen lave sådan en lille for sjov, hvad kan man sige, sektion, ikke sektion, jeg ved det ikke. Men det er sådan, hvor jeg måske har en spiller, en anden spiller fra Cassiopeia med inde i, ja, i min episode. Og så kan I nede i kommentaren skrive nogle sætninger, som jeg skal sige til den person i episoden. Og det kan være alt. Det kan være helt fra, jeg kan lide rådden fisk, til, jeg har ikke nogen bukser på, når jeg sover. I don't know. Men det kan være alt. I kan skrive alt. Og så skal jeg prøve at få det sagt til den person igennem videoen, uden han får opdaget, at det er, fordi jeg troller ham eller hende. Så ja, det er... Det er sådan, det kommer til at foregå. Og jeg tror, det kunne være meget sjovt. Jeg tror, det kunne være en fed måde at få publikum, som ser med i mine episoder, gang. Altså sådan, at de kommer også lidt i gang nede i kommentarsektionen. Og det kunne også være meget sjovt, tænker jeg selv. Så det er noget, jeg vil lave. Så i den her episode, så tænker jeg, at jer, der kigger med, I kan skrive lige så mange åndssvage sætninger, som I har lyst til at skrive lige nu. Gå ned og smid en kommentar lige nu. Gør det. Kom. Ned i kommentaren, og så skriver I bare en mærkelig sætning, som jeg skal sige til personen i min næste episode. Jeg har ikke fundet personen endnu, men det kommer, bare roligt. Det bliver en overraskelse, hvem der kommer med i min episode. Så det er det, vi gør. Jeg håber, at I har skrevet en kommentar nu. Og så er der også lige en sidste ting. Hvis I allerede kan lide videoen allerede nu, så må I huske også at smide et like, mens I er dernede. Det gør mig så super glad. Så ja, jeg håber, at I har smidt en kommentar. Jeg håber, at I har smidt et like, hvis I kan lide videoen allerede. Og
så ses vi egentlig bare videre i videoen. Så imellem episoderne, der har jeg fået minet en hel del, vil jeg lige sige. Som I kan se her, så har jeg fået en del diamonds, og ja, en del lapis faktisk også. Men primært diamonds, der har jeg fået rigtig, rigtig mange. Så vi er godt deroppe af igen. Fordi vi var jo helt nede på, hvad var det, 10-15 stykker før. Så nu har vi lige fået en stack mere, hvilket er super fedt. Så skal vi lige hurtigt få lagt det her i orden. Og så har jeg også nogle fishing rods, som jeg lige hurtigt vil smide over i fiskefarmen. Sådan der. Hvad er der egentlig på dem? Der er Unbreaking 1. Fedt. Unbreaking 3. Lock of the Seer 2. Lør 2. Og så en uden noget. Så lad os hoppe herover. Og så hello. Jamen goddag. Så vil jeg lige smide det der derind. Og bone meal. Det gider vi ikke at have. Jo, men det gider vi egentlig godt. Vi skal bare lige smide det op i kisten. Så ja. Men jeg regner med jeg regner i hvert fald med, at vi skal have sådan noget speed mining nu. Er det så forkert sted? Måske skulle jeg smide snart. Nej. Jeg tror lige hurtigt, jeg bytter om på slime balls og bone. Fordi det er ikke så tit, vi smider smile slime balls ind. Men det er rigtig, rigtig tit, vi smider bone ind. Så det er i hvert fald noget, vi lige hurtigt gør. Men det jeg skulle til at sige, det var, at jeg tror, at vi laver sådan en speed mining nu. Hvor jeg går ned og miner lidt mere. Prøv at få nogle flere diamonds, og ja, så håber vi, at det går godt. Så det vi gør, det er, at jeg lige hurtigt laver nogle potions, og ja, og så går jeg bare og henter en vandspand, og så går vi ned og miner. Så det er planen for de næste 5 minutters tid, cirka. Yes. Det her, det var nok den bedste mining-sektion, jeg nogensinde har lavet på Cashopeia. Vi fik 26 diamonds på 40 minutter.
26 diamonds. Prøv lige at tænke over det. 26 diamond ores på 40 minutter cirka. Hvad var det? Vi havde 4 bottles. Det vil sige, var det 6 eller 8 minutter? Det kan jeg ikke huske. Men det var i hvert fald 4 gange 6 minutter. Eller så var det 4 gange 8 minutter. Det er så ikke 40 minutter. Det er 30 minutter. Det er sindssygt jo. Lad os få det mined og se, hvor mange diamonds vi får i alt. Vi havde 26 diamonds. Nu tager vi lige alt det andet først også. Det dårligste, det kommer først. Det vil sige, kul kommer, så kommer der redstone. Og så kommer lapis. Så lad os få det hele mined. Okay, nu kommer vi til lapis. Vi havde også sindssygt meget lapis. Jeg tror, det var sådan en stack lapis eller sådan noget, vi fik fundet og sådan. Så det var ret meget. Det må jeg sige, det gik rigtig godt. Nu kommer vi ned til diamonds. Så der var 26 diamonds. Og de bliver fordoblet eller fortriplet eller hvad det nu gør. Lad os se, hvad der sker. Åh, der var lige et lag med her. Boom. Lad os få det samlet helt op. Og så kigger vi. 54 diamonds. På en halv time cirka. Det er sgu godt gået. 54 diamonds, det er næsten en stack lige til samlingen. Whoop, sådan der. Så er vi på farten igen. Vi skal også lige have lagt det sidste ind. Lad mig se. Den laver vi lige hurtigt om til blocks. Boom. Hov. Den der også. Kom. Okay. Det her, det er måske lidt forvirrende måde at gøre det på. Men det virker. Nej, det gjorde det så ikke. Der. Kom. Der. Okay, vi gør bare sådan her. Okay, det her det er bare det sidste, så det kan vi godt. Okay, det var rimelig meget lapis, det der. Vi har ikke rigtig plads. Jo, vi har. Sådan der. Og det her også. Bum. Det er ret mange ting, vi fik, vil jeg sige. Det gik satme godt. Det er fedt. Det var en fed mining session, og jeg glæder mig til at få klippet det sammen. Og sådan så, at det bliver en fed mining video, fordi der var sindssygt mange diamonds, vi fandt. Og det gik bare super godt, så ja, det skal nok blive godt. Næste projekt. Jeg tænker ikke, at vi skal tage noget af det fra bogen. Jeg tænker bare, at den her episode, den kommer til, sådan, hvor jeg fortæller lidt. Og ja, hvor jeg lige bare løber rundt, og så minede lidt, og sådan lidt af hvert. Så ja, jeg ved ikke, hvad projektet det bliver, om der kommer noget projekt, det må vi se på. Okay, så en ting, som jeg vil lave i den her episode, det er at få skaffet en beacon, fordi det har jeg virkelig brug for. Så ja, jeg har taget 7 golden apples med i tilfælde af, at vi skulle blive poisoned, at de der, eller vi skulle få den der wither-effekt noget, og vi skulle være så tæt på at dø, at vi ikke kan overleve. Så jeg har taget nogle golden apples med i det tilfælde, og lige nu, så leder jeg egentlig bare efter fortresset. Okay, jeg tror, men der ligger magma cubes. Og blaze, hvad fanden? Hvorfor smider folk det ud? Det kan vi jo godt bruge. Nå, men jeg tror, at jeg er ude ved fortresset nu. Der var i hvert fald skilte ud til det her, og jeg synes, det her det virker bekendt. Ja, det er hernede. Det er lige her. Okay, så, hvad samlede vi op? Og det gider vi jo ikke at have. Vi skal have nogle withers, og vi skal have slagtet dem med det her svær. Så jeg tror, at vi kører en lille timelapse, hvor jeg får nakket nogen af de her withers her. Så det skal nok gå godt. Lad os komme i gang. Thank you.
har nu været nede i End for at få skaffet de der Wither-hoveder i, jeg vil sige, omkring 5 timer total. Jeg har virkelig brugt lang tid dernede, og alligevel har vi kun fået ét Wither-head, så det er mega trist. Men jeg kommer desværre ikke til at få lavet en beacon i den her episode, fordi at, ja, det... Jeg skal til at have den her episode klar, fordi den skal nemlig ud samme dag, som jeg optager nu. Så ja, det er lidt trist. Men ja, jeg tror, vi har fået lavet en hel del i den her episode. Og jeg vil gerne sige tusind tak for, at I alle sammen har set med. Det har været super hyggeligt, og jeg lægger virkelig meget her. Jeg troede virkelig, at du ville hjælpe at opdatere til 1.8.3 plus op til fine. Men det har altså ikke rigtig hjulpet. Nu hjælper det faktisk. Huh. Men ja, sådan er det, når man kører på en bærbar. Desværre. Men sådan er det jo. Men jeg vil til at afrunde den her episode. Det har været super hyggeligt at lave en episode til jer. Og vi stiller os herop. Det er det nye sted. Ikke den der vej. Den her vej. Der lægger det ikke lidt så meget. Så er det hyggeligt. Men ja, jeg vil sige tak fordi, at I alle sammen har set med. Og så håber jeg, at vi ses i min næste episode inden for Cassiopeia, eller bare i det hele taget min næste video. Hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne give den et like. Det vil betyde en hel del for mig. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste episode, hvor vi iværksætter min lille sjove fikse idé, som jeg fortalte lidt om over i kirken tidligere i episoden. Så ja, vi ses i min næste episode. Kan I have det godt alle sammen, til vi ses igen. Hej hej.